Hvad? Sådan der. Jeg går i sten med helt vildt. Pis. Det var farligt en anden. Det var rigtig farligt. Hvad? Er du klar til den? Ja. En farfisk, som er ikke så stærk. Som de der lidt lange. Ikke lige når den sidder oppe mellem to sten, og den er gået den anden vej. Don't like it. Don't like Jeg går herned. Prøv at se, her er knap så dybt her. Lidt roligere vand. Ja, nye sten. Er du klar, Kasper? Ja. Jeg stiller mig hernede bagved. Helvede, det sagde slet. Det kan jeg godt lide. Den er helt over i munden. Midt. Det er lækkert. Fuck, nogle rum, du får på de her store ture. Du tog så hårdt, så det fatter man slet ikke. Det er mega fedt. Er du klar? Ja. Ulala. Så. Det er godt nok, det har været problematisk. Prøv at se der er tilskuer derovre. Ja. Du skal nok passe på, at der er gren hernede. Ja. Jamen, der kommer noget roligt vand. Bare hvis du kan følge med, så tager vi den herinde. Hvor er det, man falder i hullet? Det er ikke her. Her er fint at gå her. Det er noget længere nede. Nu kommer den altså også snart ned i det der hul. 120 indtil. Du kan godt være klar, Kasper. Oh. Jeg kan ikke komme videre, fordi fluen så... Det er i orden. Vi skal bare lige have den til at køre helt ind i skriven. Den er ikke så farvet, Jørgen, men den er helt lang. Er den ikke? Bange for, at den lige pludselig går ind i benåren. Sådan. Sådan, helt op. Sådan, Kasper.